vil gerne have undgået, at det skulle blive til grusveje, men det bliver da lidt af en skovtur. Det er da fedt. Har du en idé om, hvor vi er henne? Ja, vi er stort set ikke kommet ud af flækken, men skide være med det var fedt. Okay. Fordi Skal vi køre mod Harbo nu? Vi har været i Harbo. Ja. Vi kører lidt mod Harbo, og så prøv at sætte nordpå på en Men det skal lige prøve at se. Jeg synes, det der muldsjø, det synes jeg har set før. Nu skal vi se. Ja. Hvis vi... Hvad står der? Muldsjø? 3 til Muldsjø, så vi er herovre et eller andet sted. Ja, vi er på Kan vi fange den der, tror du? Hvad er der til Harbo 11? Gå den vej, og så fange den der. Nu skal du høre her. Hvis vi kører mod Harbo, ja. Og så drejer jeg til venstre mod Furusjø. Mod Furusjø, ja. Og så nordpå. Ja. Så skulle vi komme derind midt i det hele. Skal vi prøve? Skal jeg prøve? Værsgo. Nordpå, vi skal helt klart den vej. Kør mod nordvest i øjeblikket. Jeg aner ikke, hvor vi er igen, så du må godt køre forrest, hvis du har lyst igen. Vil du det? Jeg har en du er så god på videoen. GPS'en den har vist vejen hele vejen, men nu siger den også, at det slutter her. Så skal vi nok tilbage til grusvejen. Hvad siger du? Så skal vi nok tilbage til grusvejen. Ja.
til en kaffepause? Eller skal vi bare se at komme videre? Jamen altså, på et eller andet tidspunkt skal jeg have noget vand bare, eller et eller andet. Jeg tænkte, her var der lige solplet, det var derfor jeg lige stoppede her, men Ja. altså, der er jo ikke rigtig nogen restepladser på den her type vej. Nej, det er der ikke. Jeg vil godt lige have en drikkepause. Skal vi lige tage en pause? Jeg tænkte, Kajane, han må sgu da trænge til en smøg oven på alt det her terrænkørsel. Ja. Og vi kører altså i den rigtige retning, vi kører stik nord nu. Vi kører i den rigtige retning. Men... Nej, vil ikke gerne noget ud på men. asfaltvejen. Vi skal vi være opmærksom på, Og tiden løber. at der er endnu længere tid til, vi kommer hjem, end da vi kørte fra Jönköping. Hvis vi følger GPS'en nu fra nu af. Okay. Og så kan det godt være, at vi skulle Vi til er at hjemme 7:30 nu, hvis vi kører hjem nu, efter GPS'en. Så tror jeg altså godt nok, vi skal til at følge GPS'en. Hvad? Så tror jeg, vi skal til at følge GPS'en. Ja, altså det som der er med GPS'en nu jo, det er... Og jeg tror, at Nu er overhuden på mine ører, de er ved at være slidt af. Men de er gode her på. Ja. Vi tager den hjem i et hug, medmindre en af jer kører op og overhaler og trækker ind til siden for at få en pause. Det er jeg med på. Ja, Kajane, hørte du det? Ja. Ja, det er godt. Kører vi.